står vi her ved Åkande Sø i Svanninge Bjerge. Og Åkande Sø, det er et eksempel på et dødishul. En sø, der er dannet nede i bunden af et dødishul. Der ligger en anden sø lidt længere herfra, der hedder Jagtsø. Og de her lavninger i landskabet, som forholdsvis har en rund eller en oval form og forholdsvis stejle sider, dem finder man en del af. Dødis, det er en klump is, der er efterladt i forbindelse med afslutningen af en istid, hvor ismasserne smelter væk og trækker sig tilbage. Og så nogle isklumper, der ligger tilbage, de dækker for, at der kan aflejres noget sediment i lige det område, hvor de ligger. Der vil aflejres sediment fra de her smeltevandssystemer, der kommer fra ismasserne ude omkring isklumpen, nogle gange også oven på isklumpen. Men alt andet lige, så vil der aflejres mindre materiale i det område højdemæssigt, hvor isklumpen ligger end ude omkring. Det vil sige, at det øjeblik isklumpen den smelter væk, så vil der dannes en lavning, der hvor den har ligget. Det er altså det, vi kan se her.